Ja, da de kom videre til finalen i sidste uge, der sagde de, at de havde 52 fans. Ja, men jeg er sikker på, at i aften, der har de langt, langt, langt flere fans. Her er med Tony Band. 1, 2, 3, 4. De tre ualmindelige søde drenge. Altså, det er jo helt, så hele familien i Danmark sidder og klapper. Det var helt klart et band, der scorede deres point på charmekonto. Nå, kæft, hvor gør de spille? Det er jo helt vildt. Derfor siger jeg til jer. Ja. Jeg vil så gerne se jer igen, så det bliver ikke mere. De rammer jo en i ens bløde spot. Det er umuligt at sidde og være tvær, når man ser på det. De har super timing sammen. De spiller sammen. De kigger på hinanden. De danser sammen. Det kører bare 100%. I skal simpelthen være med i finalen. Det er så klart. I forhold til første gang, var det så fedt at se den store fremgang, der var sket med Matoni Bandet. De var blevet Matoni Bandet. Jeg vidste ikke, at vi kunne komme videre, men jeg håbede på det. I skal simpelthen fyre den max af i aften. Jeg vil ikke protestere, hvis de vinder. Present for Søren! Mikkel, ja. Hvad drømte du om, da du var 8 år gammel? Da jeg var 8 år gammel, der var der en ting, som var meget tydelig for mig. Det var, at jeg ville så gerne være med i et rockband, men jeg kunne ikke spille et eneste instrument. Bag ved os, der står tre drenge, der kan spille. Det kan jeg love jer for. Her er Matoni Band! Møvende ind her, I har jo et kæmpe setup og gear med. Sådan skal det være, lige unplugget her. Ja, dem snupper jeg lige. Peter Aalbæk, det var jo et nummer fra din tid, eller fra din tid i kollektivet, ikke? Og den skal vi altså ikke ind i nu. Men hvad synes du om Matoni? Jeg bøjer mig ydmygt i støvet, og jeg undskylder alt, hvad jeg har haft af negativisme omkring jer, og børns optræden i det hele taget. Tak. Jeg trækker alt i mig. Sikke en sump-bass, en sump-rock-blues-bass, er du sindssyg, sej guitar, fantastiske grøder. Der er ingen brug for nogen rød knap her, det er det ikke. Det er kraftedet med jorden. Klar og skød! Endelig hører vi om helt klart i det. Jo, jo, jo. Julie Stein.
Malte, du plejer at være klar i det. Hvad siger du til de tre drenge her? Drenge, hvor jeg er glad for, at I står her i dag. Jeg synes simpelthen, det var genialt. Altså, det er helt ufatteligt, hvad I kan i sådan en ung alder. I putter performance i det, I spiller rigtig godt. Det er helt vildt. Jeg glæder mig sådan til at se, hvad I kan om nogle år, fordi I er allerede simpelthen rock and roll. Martin, du sendte med Tony Band i finalen, og de lovede dig at spille Hotel California. Hvordan klarede de det? Ej, de lovede ikke mig det. Jo, de lovede også mig det. Jeg spurgte ikke. Jamen, prøv at høre. Med de her drenge, man kan jo ikke give en saglig refleksion, drenge. Jeg har aldrig hørt noget, der er så untight, men I vinder jo det hele ved jeres sheer stage performance, altså. Jeg har det lidt ligesom Louise sidste uge, der desværre ikke gik videre. Jeg håber aldrig, hun mister brugen af sin bøjle. Jeg håber aldrig, dine fortænder vokser ud, bassist. Du er cool. Tak. Synes du, at med Tony Band, de fortjener at vinde Talent 2008? Tag mobiltelefonen frem. Skriv Talent 4 og send den til 1212. Så kan det være, at med Tony Band vinder Talent 2008. Giv dem en stor hånd med Tony Band!